Hej og velkommen til Gamermorten 55. Som I kan se, så har jeg mistet min højde, fordi jeg er en dværg. Fuck, jeg ligner en 13-årig. Hvad sker der? Tittebø. Jeg bruger lige min gamle webcam her, fordi jeg får doven til at sætte mit andet kamera op. Så det gider jeg ikke. Jeg så, at sidst, der blev I taget rigtig godt, eller jeg blev taget rigtig godt imod i min nye serie. Thumbnailen skal være der. Og det er jeg glad for, så nu laver jeg en afsnit 2. Så lad os komme i gang. Så jeg tog rimelig godt imod det sidste afsnit, det første afsnit i hvert fald, så det synes jeg da bare, vi skal fortsætte med at lave den her serie her. Basically så har jeg kigget på, hvad der er, og jeg tænker, at der er nogen her, vi også kan lave sådan lige her på computeren her. Så lad mig lige vise jer, hvad jeg mener. Så hvis jeg lige går ned i mit bedre kommentarfelt her, very nice. Der var simpelthen, der skriver rigtig rapvideoer. Hvilke rapvideoer? Skal jeg bare søge rapvideoer? Jamen så lad os da bare søge på rapvideoer. Hvad fanden kommer der egentlig frem, hvis man gør det? Tygger, Taste, Eminem Rapguard, A$AP Rocky, Joyner Lucas, I'm Not Racist. Er det, jeg skal kigge? Så lad os da se en. Jeg hader 69. Jeg hader Lil Pump. Jeg hader de der fucking plastikrapper, der er hernede. Jeg gider ikke se rapvideoer. React to mine My Meyer Kappa. Jeg ved faktisk godt, jeg sagde, at jeg vil lave en på hver afsnit, men problemet er, at de her to, de passer lidt sammen. Altså, hvorfor ikke bare så tage dem samtidig, ikke? Jeg skal reagere til hans videoer. Okay, lad os se, hvad har han? Åh, nej, ikke ved Severin. Please no. Hey, gutter, det ved Severin 02. Jeg skal se en scary, rigtig scary video. Åh, oh, nej. Hvad filen er det der? Hvad filen er det for en video? Okay. Du ligger. Hvad søder ikke gør mig noget? Jeg kan godt huske det her. Jeg kan huske det der. Det var så fucking sjovt. Han bare sad sådan og snussede til ham. Det var sødt. Det er cute. Det er meget cute. Og det er sjovt nok, men prøv at knække den syg. Altså, han har en sygdom. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, men jeg ved i hvert fald, der er et eller andet fisk noget. Det er ikke sjovt. Han kan ikke gøre for det, okay? Game night with sloth. It's a small finger. A worm. Like a dagger. Tiny sword. Men er det en rigtig film? A lamppost. Coin slot! Nej, det er det vel ikke. No. 10 seconds. A stick, a walking stick. A boundary. Mount Kilimanjaro. Victor, so small. Sorry. It's a tandem bicycle. What? As long as sloths are slow, you can count on Geico saving folks money. 15 what? Minutes could save you 15%. Er det en virkelig? Jamen okay, jeg tror bare, det er en dank kanal. Jeg tror, vi har set, hvad vi skulle her, I guess. Så hvad kan vi ellers finde på? Lav en Q&A, det var det se. Okay, vi kan godt prøve at lave en Q&A, så hvis vi stiller nogle Q&A-spørgsmål ned i kommentaren, så lad os lave en Q&A til næste gang. Så kan vi kigge på det. Det kan være episode 3, I guess. Så kom bare du med det fine spørgsmål. Find et Fortnite game sub til min kanal. Åh, gud, hvad er det for noget, han laver? Nej. Kan du se den dør derovre? Kan du se? Læg mærke til, hvad fucking lortekamera. Balancerer det her for real endnu. Fuck, man, det ser sygt ud. Kig på den dør derovre lige nu. Er du klar? Gik ud af den, fordi det var gay. Jeg sværger, hvis jeg skal spille fucking Fortnite, eller så subscribe til en Fortnite-kanal. Hvad er det for noget? Altså, oh my god. Jeg tror lidt, at vi har set, hvad vi burde se nu. Så jeg klatsker lige de her folk her sammen til en stor, så har vi alle react-videoer nu. Så please lad være med at komme med react-suggestions. Lad mig nu bare få nogle ting, jeg kan gøre, ikke hvor jeg skal sidde på min flade røv, eller stå op på min flade fusse og kigge på ting. Men tak, fordi I så med. Husk at kysse mig på nakken, hvis jeg ser mig. Det er helt okay. Jeg ringer kun til politiet. Der sker ikke mere. Bare roligt. Og hvis I elsker mig, så subscribe, så giver jeg et lille mus. Og så giver vi en stor farvelkram. Er I klar? Stil jer op. Stil jer op. Kom. Stil jer op. Alle sammen. Alle sammen. Stil jer op. Og så bare kram mig. Kom. Kram. Nu. Jeg tror bare, jeg smider autoen på her. Vi ses.